Nej. Det er ikke sådan, fylder. Du har fed lys på derovre. Det er fordi, jeg swag. Og det vi tester nu, det er smag af det nye dødens kys. Skål. Ja, tak for kaffen. Det tæller vi. Og det tror jeg, vi sælger mange af. Det gik ikke. Er det stærkere end før? Ja. Nej. Fuck det brænder. Ja, det er klart. Sætter det til de sådan et, og så der bøvse. Men det hjælper bare ingen skidt. Det er lige sådan, jeg tårer i øjnene.